skal jeg helt sikkert gøre. Det er en sygt god idé at filme en YouTube-video til, at jeg kan gøre til, at jeg går ned i min kælder, og så siger jeg deres freezer. Lad os gøre det! Hallo. Hi guys. I dag skal vi helt sikkert ned og se min kælder og se om der er en følelse der, når det bliver så creepy. Ja. Kom her nu. Hej, ja. Det er allerede så creepy. Jeg synes virkelig nemt se. Tænk på lige se det her. Det er her, hvor jeg er alt mine ting.